Hej Norang, jeg håber I er klar til endnu en matematiktime. I dag skal vi arbejde med det, der hedder forskel. Og når vi arbejder med forskel, så talte vi om, da vi kiggede på de sproglige mål først i emnet, at så var det altid det, der hedder minus. Vi skal arbejde på side 68 og 69 i dag, og her på side 68, der skal vi lige starte med en historie. Så den finder jeg lige. Så kan man jo godt lige sætte sig lidt godt til rette. Måske lige finde en kop kaffe, så man har noget at hygge sig med. Og så gør vi klar til at høre den. Hvor stor er forskellen? Så blev det pludselig moderne med lykkedyr, ligesom det tidligere havde været moderne med alverdens billedkort og klistermærker, farvede viskeleder, juleservietter, minibiler og små trolde og en masse andet. Lykkedyrene var små plastikdyr, man kunne gå rundt med i lommen. Gå og nuldre med nede i bukselommen eller stille frem på reolen eller på køkkenbordet. Der kunne være en helt zoologisk have i en bukselomme, og de kunne fremvises og byttes med over på skolen, hvor alle bare havde lommer og banalhuse fulde af lykkedyr, fordi det var sjovt og moderne og ikke særlig dyrt. I familien Tal blev der selvfølgelig straks en konkurrence om, hvem der havde flest lykkedyr, og det hele blev som altid ret hurtigt til matematik. For eksempel sagde friske 5 til opfindsomme 8. Du har 27 lykkedyr, og jeg har 33, så jeg har altså 6 mere end dig. Opfindsom 8 kunne godt selv regne ud, at forskellen var 6, men da han både var opfindsom og nysgerrig, måtte han selvfølgelig spørge. Hvordan regnede du det ud? Jeg fandt da bare forskellen mellem 27 og 33, og det er jo et minusstykke. 33 minus 27. Elegante 1 var ikke så glad for minusstykker. Hun sukkede dybt. Jeg synes, at det der minus er lidt svært, sagde hun. Så lav det om til et plusstykke, sagde tænksomme 2. Det gør det meget nemmere. Hvordan laver du minus om til plus, sagde elegante 1. Det er jo helt modsat. Med minus tager du noget væk, og med plus lægger du noget til. Glem det, sagde tænksomme 2. Jeg siger til mig selv. Mig selv siger jeg. Hvad skal jeg lægge til 27 for at komme op til 33? Og så bruger jeg tallinjen. Trække til og lægge fra. Trække til og lægge fra, lød det fra elegante 1. Hun var ikke helt koncentreret om opgaven, men tænksomme 2 fortsatte alligevel. Jeg bruger altså tallinjen. Jeg starter med at hoppe fra 27 til 30. Det giver 3 hop. Så hopper jeg fra 30 til 33. Det giver også 3 hop. Og så er det bare 3 plus 3, og det er 6, sagde elegante 1 med et stort smil. Det var smart, at du kunne lave et minusstykke om til et plusstykke, men jeg synes stadigvæk, at det er svært med minus. Jeg har faktisk 46 lykkedyr, sagde tænksomme 2. Det var mange. Du må være meget lykkelig. Jeg har kun 16, sagde elegante 1. Nå, lød det bekymret fra tænksomme 2. Er du da ulykkelig? Nej, jeg er glad og tilfreds, svarede elegante 1. Hun tog sit lommespejl frem, sendte sig selv et venligt smil og sagde, jeg er elegant, og jeg ser godt ud. Det gør du i hvert fald, sagde tænksomme 2, og vores tal passer sammen. Vi har begge to tallet 6 som det sidste ciffer. Ja, mand, vi kunne også have heddet familien Ciffer. Det lyder ligesom mere elegant, sådan fransk på en måde. Tal på fransk hedder altså nombres. Nå, det var da underligt, men alligevel lidt ligesom numre. Ja, og vi har altså tallet 6 til fælles i det her regnestykke, der hedder find forskellen mellem 46 og 16. Ja, det er svært, sagde elegante 1. Puha, hvor er det svært. Men hvis det er et minusstykke, så må det hedde 46 minus 16, og hvis det er et plusstykke, så må det hedde, hvad skal jeg lægge til 16 for at komme op til 46? Ja, sagde tænksomme 2, sådan kan man sige det. Du er både elegant og dygtig, men hvad bliver stykket? Godt, det var dagens historie, og vi slutter af med et spørgsmål, hvor vi skal finde ud af, hvad forskellen er på 46 og 16. Så det vil jeg lige gå over og gøre over i vores tælletavle, og så se, om vi kan finde ud af, hvad det er. Den har jeg her, og det jeg skal nu, det er, at jeg skal finde forskellen på 46 og på 16. Og jeg kan både lave det til et plus og til et minusstykke. Hvis jeg laver det til et plusstykke, så skal jeg sige, nu har jeg 16. Hvor meget skal der så til, før jeg kommer op på 46?
Og der kan jeg jo tælle 10'erne opad, så jeg siger 10, 20, 30. Så hedder den altså 16 plus 30, det må give 46. Så må forskellen være 30. Jeg kunne også sige 46 minus de 16. Jamen så kan jeg sige 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Så ender jeg nede på 30. Og det var det, der var vores forskel. Det passer også. Og jeg kan også tælle, hvor meget skal jeg gå fra 46 for at komme ned på 16. Det er 10, 20, 30. Så giver det 16. Eller så giver det 30, der er forskel på 46 og 16. Så lige meget hvad jeg gør, jamen så kommer vi faktisk frem til det samme. Og det er jo meget heldigt, fordi det er jo faktisk det, vi skal arbejde videre med lige om lidt. Vi starter lige med at finde side 68 i vores bog, og den er her. Og her skal jeg prøve at finde forskellen på det antal lykkedyr, de forskellige talbørn har. Og til at starte med hernede, der har man fundet forskellen på 8's og på 5's. Og 5 har 33, og 8 har 27. Og det er jo faktisk den, de regnede ud i historien. Men jeg vil godt lige vise jer den igen over i tælletavlen. Så hvis jeg skal finde forskellen på 33 og 27, jamen så kan jeg finde 27 og sige, hvor meget er der op til 33? Der er 1, 2, 3, 4, 5, 6. Så er der altså 6 i forskel på 27 og 33. Jeg kan også have valgt at starte op på 33 og sige, hvor meget er der så ned til 27? Der er 1, 2, 3, 4, 5, 6. Så det giver altså det samme, om jeg tæller den ene eller den anden vej. Det er jo heldigt nok. Så det får jeg skrevet over i bogen. Det har man allerede gjort. Nu skal jeg finde forskellen på 1 og på 5. Og I kan se heroppe, 1 har 16 og 5 har 33. Jamen igen går jeg over i min tælletavle og finder 33. Siger, hvor meget er der så ned til 16? Jamen der er 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. Så er der 17 hernede. Jeg kunne også have valgt at gå den anden vej og sige, hvor meget er der op til 33? Jamen der er 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. Så jeg skal altså tælle, hvor mange tern er der imellem de to tal. Det er sådan set det går ud på det her. Det får jeg skrevet her. På samme måde nede ved nummer 2, der har jeg forskel på nogle centimeter, eller jeg har nogle, nogle streger, der er forskellige centimeter, og så skal jeg prøve at finde forskellen på de der to. Og hvis jeg skal finde forskellen på 60 og 35, så går jeg igen over i min bog og siger, at jeg har 35, nu skal jeg op på 60, 10, 20, 21, 22, 23, 24, 25. Så er der altså 25 i forskel over på 60 og på 35, og så skriver jeg 25 herude. På side 69, jamen der fortsætter jeg lidt. Der har de faktisk været så søde, de har skrevet regnestykket op for os. Så når jeg har 53 og 20, så hedder den sådan set 53 minus 20. Igen går jeg over i min tælletavle og siger 53. Og nu kan jeg så sige minus 20, eller jeg kan tælle op ned fra 20. Men jeg vælger at sige minus 20 den her gang, så siger jeg 10, 20. Jamen så er der 33 i forskel. Jeg kunne også have talt op hernede for at sige 10, 20, 30, 31, 32, 33. Så forskellen den er 33. Det får jeg skrevet herinde på linjen. Og hvor mange lykkedyr mangler de? Nu vil 1 gerne have 32 lykkedyr. Og jeg kan ikke huske, hvor mange hun havde før, men det kan vi lige gå over og se. Der havde hun 16. Fra 16 og op til 32, jamen igen går jeg over i min tælletavle og siger fra 16 op til 32, der er der 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Så må hun altså også mangle 16. Det må være det, jeg skriver hernede. På samme måde regner jeg de sidste 4 ud her. I dag er der også 2 arbejdsark, og dem finder jeg lige her. Det første arbejdsark, det er side 154. Og der skal vi det samme, som vi lige har arbejdet med. Vi skal altså finde forskellen på 76 og 28. Jamen igen går jeg ind i min tælletavle og siger 76 minus 28. Får det talt op eller regnet ud, og så skriver jeg det herovre. Hernede der er der nogle forskel i alder og i år. Og man kunne, her skal vi finde ud af, hvad er forskellen på far og bror måske. Jamen han er i alder 8 år. Jeg har med det mørke over her, og far er 40 år. Hvad er forskellen så på 40 og 8? Jamen igen over i tælletavlen og få det talt op. Som en lille ekstra opgave i dag, kan man jo også lave det med sin
mor og far sine søskende det her hjemme, jamen finde ud af, hvor gammel er jeg, hvor gammel er mor eller far, og hvad er forskellen så på os. Man kan også gøre det med kilo, hvis man så udfordrer sin mor og far på det, så er det også en mulighed. På side 155, der er der minus, der er der minusstykker, og det er de samme, der står både her, og det er så meningen, at man skal gøre det på 2 forskellige måder. Jeg er sådan set rimelig tilfreds, hvis I regner dem ud på en måde herovre, og om I bruger de her, tallinjer, eller om I bruger jeres tælletavle, det må I selv om. Ja. Nederst er der en lille kryds og tværs, og det vil sige, så skal jeg regne ud, her vandret, det er selvfølgelig det, der skal stå den vej her, altså ligesom vandet løber, og lodret, jamen de løber så den vej her. Så hvis jeg finder A, 42 minus 14, det skal jeg så prøve at regne ud, det giver 28, jamen så skriver jeg så 28 her ud fra A, så skal jeg stå et 2-tal her, og et 8-tal her. Og så på den måde skal jeg prøve at få det til at gå op. Det er dagens opgave. Som en sidste lille ting, så vil jeg også gerne sige, at hvis der er nogen af jer, der ikke har fået lavet map-up'en endnu, så ligger den der faktisk helt til på tirsdag. Så hvis man ikke har fået den lavet endnu, så er der stadigvæk mulighed for det. Så er det bare ud og prøve den. Men ellers så er der ikke så meget herfra i dag. Kan I have en rigtig, rigtig god dag, og så ses vi forhåbentlig snart. Hej.